Så er vi på tur. Hvor er vi på vej hen? Til de hemmelige haver. En skøn dag i dag at gå tur på, hva'? Ja, det er en meget skøn dag. Så skal vi herind. Mega sejt sted. Har du set? Prøv at kigge på ham. Ja. Øj, hvor er der mange planter og brændenælder. Wow. Som lidt på broen. Ja, brænder mig. Jeg tror, vi kalder det her for det døde sted. Det er hvad? Det døde sted. Det døde? Jamen, der er der fuld af liv. Nå ja. Så tror jeg, vi kalder det for det levende sted. Det levende sted. Hvad er det, vi har fået øje på? Vi har fået øje på en gammel bro. Der er også nogen, der kommer over den. Vil du gerne holde den her? Jeg fik broen med. Jeg kan også se en bunker. Det er over mig. Se. Den må være ned under jorden. Hvor er vi på vej hen? Kom. Det er spændende, om vi kan finde de hemmelige haver. Ja, må ikke vi kan det. Der er i hvert fald et skilt nu. Der står ikke lige helt de hemmelige haver på, men det vil også være lidt skørt, ikke også? Det er også meget gammeldags. Du kan kende, at det der er gammeldags noget. Den gammeldags bro.
til de hemmelige haver. Ja. Søgræs. Har du fundet søgræs? Ja, dernede. Du kommer til at sparke til det, så er du gået for langt ud i søen. Hvad er søgræs? Hvad er søgræs, tror du? Det er græs i søen. Og Kenneth. Prøv lige at se det træ. Jeg har lige se den der skamplante. Ja, hvad er det for en? Det ved jeg ikke. Wow, den starter her, og så går den hele vejen derover. Prøv at stille det op på siden af, uden at røre den. Hvor er den høj. Det er hvedeurt, og ben elsker bare. Bier elsker hvedeurter. Er det egentlig en bil, det der far? Næsten. En bumbasse. Ja, det er rigtigt. Det glæder, den spejler sig. Kunne man have nogle hemmelige haver i nærheden af sådan et flot sted her? Ja. Det er i hvert fald en nød. Den der skov har jeg fundet. Skal vi ikke bare smide dem i vandet? Meget tyk, den kan. Ja, det må man sige. Der findes meget kvan i Danmark. Det er godt. Hvor er Martinus? Der var Martinus. Han havde gemt sig. Camouflage. Ja, jeg havde bare gemt mig derinde. Ja, hvor vildt. Er det ikke bare vildt, det? Lad os se på broen, at den er gammel. Båden er meget gammel. Hvor er de søde, hva'? Den har ret smukt, den her. Ja, den er flot. De er ret spændende. Kan du tage et billede af den der and? Der er også lidt bagdyr. Tror du, de spiser siv? Det tror jeg. Det tror jeg ikke. De er i hvert fald godt lidt siv. Hvad hvis de havde noget andet mad? Noget andemad. Noget dyrefoder. Ja, jeg har bare kastet overalt. Okay. Jeg Så vil du fodre både ænder og mus og rotter og alt andet? Ja. Okay. Og vi er sikkert dyreven, hva'? Hvorfor sagde du sikkert en dyreven? Hvis du giver alle dyrene mad, er du så ikke en dyreven, synes du? Både mus og rotter og alting. Må jeg se den? Ser den ikke bare flot ud? Den er rigtig flot. Den gør bare. Hvad er det her ting? Den skal også op i min taske. Jeg har jo lidt dyremad. Den røg væk. Men her.
Er den alt for høj? Hvad er det? Det er kvand. Eventyrflokken har jeg så. Har du et eventyrflokken? Tre? Ja, den er i hvert fald eventyrlig. I så fald så er vi i hvert fald ude nu. Høj, jeg tror udgangen er den her vej. Det er lavet af metal. Det er det, det er da skørt. Vi er på vej efter de hemmelige haver. Den her have ser nu ikke særlig hemmelig ud. Vi leder videre, men der er en smuk have lige bag os. Det er faktisk i det hele taget et ret kønt sted. Nå, den vej. Siger telefonen det? Det siger jeg. Så forlader vi gruppen og smutter herind under. Og jeg ser et sted, hva' Martinus? Ned ad en vej til de hemmelige haver. Det er det. Ja. Næsten. Ja, lidt af vejen gør jeg. Stierne ser mere og mere hemmelige ud nu. Tror du, vi nærmer os, Martinus? Ja. Tror du, vi nærmer os? Ja. Det tror jeg. Den hemmelige have! Kom! Kom. En kedel. Ikke en kilo. Sker der noget herover? En trappe. Tror du, den fører til de hemmelige haver? Nej, den førte bare op til vejen. Jeg tror ikke, vi har fundet de hemmelige haver, Martinus. Det virker som om de hemmelige haver er rimelig svære at finde. Kan jeg vide, om det er derfor, de hedder de hemmelige haver? Vi leder videre i Brogade. Jeg ved i hvert fald, at vi skal den vej. Wow. Se. Er vi på vej til det hemmelige? Se. Øj. Hvor er der smukt. Har du fundet guld? Hvorhen? Derhen. Derhen. Ja, ja. Det betyder, at vi er på vej til det Det hemmelige. betyder i hvert fald måske, at den her bro, den har noget med en... Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvad det betyder. Øj. Vi har fundet guld. Mod de hemmelige haver. Den vej. Ja, den vej. Den vej. Hov. Martinus. Hvad gør vi? Vi kan jo ikke rigtig komme den vej. Skal vi ikke prøve at gå... Hvis vi nu går udenom. Guld. Det betyder, at vi skal er vi på den rette vej. Skal du sige, at vi er antikke? Mod de hemmelige haver.
Og ser det her en lille smule hemmeligt ud? Måske. Lad os prøve. Okay. Det er jo stokposer. Og ja, det er da rigtigt. Du har da fuldstændig ret. Og det ser hemmeligt ud. Jeg tror ikke, vi kan komme længere den her vej. Tror du, Martinus? Nej, prøv at se her. Vil du se en hemmelighed? Vil du se en hemmelighed? Prøv at se, hegnet er der bare for at snyde os. Ja. Vi skal hen til hegnet. Og så skal vi dreje. Ja. Se, Der kommer vi hen til det hemmelige hemmelige. det tror jeg. Det er i hvert fald meget hemmeligt, det her. Jeg kan ikke se andre mennesker. Nej, heller ikke mig. Ikke lige nu i hvert fald. Og ja, spændende. Så er vi på rette vej igen til de hemmelige haver, tror jeg. Det tror jeg også. Og vi er også ret kloge. Er vi ret kloge? Ja, jeg kan kun se en. Ja. Jeg kan høre musik. Nogen, der øver sig på trompet. Jeg hører musikken igen. Ja. Jeg tror snart, vi er ved de hemmelige haver. Kig på den grønne. Så nu gør vi sådan her. Prøv at se her. Nu må I ikke være med længere. Far, når vi er over ved det hemmelige haver, så kan vi hygge os. Det kan vi. Og jeg hygger mig med hængekøj. Hvad hygger du dig med? Det ved jeg ikke. En hængekøj, tror jeg. Ja, vi hygger os også med mad. Ja, det er en god idé. Og jeg hygger Hemmelig mig mad. med- Hemmelig mad. Øj, vi skal igennem her. Ja. Måske. Vi ser. Øj, hvor er der fint. Prøv at se der. Det er måske næsten den hemmelige bro. Og den hemmelige trappe. Så skal vi snart spise vores hemmelige mad. De hemmelige blomster. De hemmelige blomster. Så er vi kommet helt op ad den hemmelige bro. Den var godt nok hemmelig. Overset. De hemmelige haver. Men de er jo også hemmelige. Der er de hemmelige haver. Ja, de er sikkert deromme bagved et eller andet sted. Jeg tror, vi skal ned den her vej. Den her vej ser ikke særlig hemmelig ud. Det er altså mærkeligt det her, hva' Martinus? Den her vej ser ikke særlig hemmelig ud. Hvad vej skal vi? Ud de hemmelige haver. Den hemmelige bamse. Se, den sidder og slikker solskin. Nyder du den gode solskin, hva' ven? Hej. Nyder du det gode solskin? Venter du på dit menneske? Hej med dig. De har hilst på mange af Odenses spændende beboere. Bamser og mennesker og cyklister og alt muligt andet. Og jeg tror, vi er ved at nærme os nu den hemmelige have. De hemmelige haver, jeg har faktisk hørt, der er mere end en. Det bliver spændende at se, om vi kan finde dem. Ja. Der er varmt i dag. Det er meget, meget eventyrligt. Den hemmelige varme. Ej, den er faktisk ikke særlig hemmelig, hva'? Nej, Tror du, vi er der? Er vi der nu? nej. Skal vi gå lidt mere så? Ja. Okay. Hemmelige blomster. Du har overset de hemmelige blomster. Øj, se det hemmelige kæmpestore hus. Det er ret flot, hva'? Ikke overset den hemmelige lille blomsterplante. Var der en hemmelig lilla blomsterplante? Ja. Åh, hvor sejt. Den har du overset, se. Åh ja. Og se der, se der. Den har jeg helt overset. Nej, hvor er den fin. Den har jeg overset. Ja, vi har overset alle de hemmelige ting på den her tur. Nu må vi se, om vi kan finde de hemmelige haver.
Det er et helt almindeligt villakvarter i Odense. Ja, altså lige bortset fra, at lige dernede, Ja. der ligger de hemmelige haver. Det er vist der ingen, der har set dem før. Jeg ved det ikke. Lister dernede. Høj. Har du set, der er en hemmelig bil? Se her. Tinus. Se her. Hvad står der, far? Prøv at læse nedenunder. De. H. Hemme. Hemme. Det her. Skynd dig derind, inden vi bliver set. Det er en hemmelig. Det er det. Det må man sige, der er meget fortryllet her. Det er ret. Ja, det er reps. Du må gerne smage. Det er klar ret. Bare tag de røde. Den er helt rød. Hvis den smager godt, så er den rød. Jeg har fundet en trækasse. Er det en trækasse? Det er et hus. Er det der et hus? Men man må ikke gå derind. Hvorfor? Man skal ikke gå forbi. Et gammelt, hemmeligt hus, som man ikke må gå ind i. Så vi går helt forbi, okay? Prøv du at gå forrest, så går vi helt forbi huset. Der er mere hus her. Ja, det går vi også forbi. Kom. Helt hemmeligt indeni. Videre. Vi skal videre. Den vej. Vi skal ikke hen til det hemmelige hus, vi skal hen til det hemmelige haver. Vi skal den vej. Det er godt, der er plukket nogle ræk. Ja. Kan du vise, hvad du har fundet? Hvad har du fundet? Har du fundet noget hemmeligt? Masser af hemmelige bær. Jeg tror, jeg har fundet ræk. Jeg har fundet ræk til solbær. Har du fundet hemmelige reps og solbær? Ej, hvor hyggeligt. Så hygger vi os med vores hemmelige mad i den hemmelige have. Mm-hmm. Så er det tid til hjemtur. Var det sjovt, Martinus? Ja. Så skal vi hjem igen. Er du klar? På en vej. Det ved jeg ikke. Mod de kendte haver. Nå nej, de hemmelige haver. Nej, der er vi jo. Hvad gør vi så? Den vej! Den vej. Det ødelagte hus. Ja. Nu kommer vi til en lidt uhyggelig del. Der skal jo også være noget, der er lidt uhyggeligt i en hemmelig have, skal der ikke? Hjælp. Ja, og det er pludselig hemmeligt. Derovre så er vi lige.
Vi kan selvfølgelig ikke sige, hvor det er. Det er jo en hemmelighed. Så lækkert. Skal vi prøve at smage dem? Er de gode? Se om de er godkendt. Det var godt. Ja. Far, Så nu kan jeg bare rejse min taske op. Øj, hvor smart. Se. Nu er vi et hemmeligt sted. Temaet for i dag, tror jeg, er hemmelige hyggesteder. Er det ikke rigtigt, Martinus? Ja. Så det er hyggeligt. Hej. Vi er hjemme. Vi er i gang med at gå hjem af nu. Ja, turen er næsten slut. Vi har fundet de hemmelige haver. Det var en lille smule svært, men det var okay, vi fandt. Og nu er vi så på vej hjem af. Det bliver bare Hej. så godt. Hej hej.